Godmorgen derude tilbage på kontoret med min opkaf og min dagbogsskrivning, som er vendt om til et boost til dig. Og i dag har jeg den her onsdag skrevet lidt om jeg tror, at der er meget eller lidt til mig. Så derfor har jeg skrevet til dig. Tror du, der er meget eller lidt til dig? Tror du, at løbet er kørt? Tror du, at manden han er skrevet? Tror du, at det bedste det er smuttet? Eller er der rigtig meget godt tilbage til dig? Fordi hvis vi lever den der mangeltilstands tankegang, hvor vi tænker, lige om lidt er det for sent, eller lige om lidt er toget kørt, eller lige om lidt så er manden smuttet, eller lige om lidt så er det gode job væk, eller lige om lidt så har jeg ingen veninder mere, eller lige om lidt så er min tid forbi. Hvordan tror du så, du får det? Du får hjertet op i halsen, og du skal hænge fast i det, der er, fordi tænk, hvis det smuttede, eller tænk, hvis det forsvandt, fordi du ikke tror på, at der kommer noget bedre. Hvad nu, hvis vi vendte det om og sagde, alt det, du ønsker dig, det er der, hvis du bare går ud og får det skabt. Ja, du skal selv lave arbejdet. Det lød måske lidt floskelagtigt det første, men hvis du hører den sidste del, der hedder, hvis du selv går ud og får det skabt, kunne du så øve dig i at tænke, der er alt muligt godt til mig. Og hvis det tog, jeg troede, jeg skulle på, det er kørt, så tager jeg bare det næste tog. For det næste tog, det ved jeg, det er også et fantastisk tog. Det har også alt muligt godt til mig. Der er også alt muligt spændende ting i den coupé, i den energi, i det tog har at byde på. Hvad nu, hvis du øvede dig i at tænke sådan, hvad vil der så ske med dig? Jeg kunne mærke i forhold til mig selv, at jeg var lige kommet derhen, hvor jeg sådan tænkte, nu er det nu. Prøv at høre, jeg kunne næsten ikke udtale det så meget, nu er det nu, er det. Der er ikke noget, der er nu. Der er alt det til dig, du ønsker dig, hvis du går ud og skaber det. Holder dit fokus på det. Gør det, der skal til, for at du kan få det. Og vil det nok? Ah, Mette, man kan ikke bare få alt, hvad man peger på. Watch me. Og din tankegang afgør, om det kan lade sig gøre. Men hvis du tænker, det kan man ikke. Man skal blive sin læst, og man skal passe på det, man har. Og man skal løbe efter de tog, der er ved at køre. Fordi tænk, hvis der ikke kommer nye tog, så er det sådan, din virkelighed er. Jeg vil hellere satse og tro på, at der kommer et nyt tog. Hvis det ene tog er kørt, satse og tro på, at der kommer et nyt tog, som er fantastisk, fint, smukt og måske endda mere fantastisk, finere og mere fantastisk smukt end det, der var, som er kørt fra mig. Fordi det giver mig en ro indeni. Og den der følelse af indre ro, den skal jeg dyrke, fordi når jeg kommer ud af mig selv og kommer i uro, så træffer jeg virkelig dårlige valg, og jeg bliver stresset og ked af det, og kan ikke rigtig finde fokus i, hvad der er vigtigt for mig. I indre ro, der mærker jeg, vælger det, jeg har brug for, fordi jeg har været i kontakt. Så gå ind og læs dagens boost. Det hedder, er der meget eller lidt til dig? Skal du løbe efter de tog, der er ved at køre, eller tror du på, at der kommer et nyt tog til dig? Big difference i, hvordan du stykker din hverdag sammen. Så den her onsdag, den er op til dig og op til mig. Jeg skal skabe min, og du skal skabe din. Skal du løbe efter tog, eller venter du bare på, at der kommer et nyt? Gå ud og tag en dejlig onsdag. Ha' det godt så længe. Hej.